guy kommer ind i vores lobby, som der bare er kun en Croxilian. Vi mangler Kozaki. Jeg kan ikke se, at Saki er herinde endnu. Det er kun dig, vi mangler sådan set. Nej, Værsinger, han er heroppe. Nå, men så mangler vi ikke nogen. Værsinger, lav en intro. Okay, 2 sekunder. 1. 2. 2. Fuck, mand, vi er bare sjov. Værsinger, hvorfor er du skaldet i det her spil? Det ved jeg sgu ikke. Og kan du stå om på? Nej, ikke. Hvad, du skal ikke skubbe mig. Jeg har lige endelig nødt op. Oj, get skubbe med. Oj. Oj, oh, 0-0. Vi lavede et tårn. Nej. Nej, nej, du er lige ved, du ødelagde vores menneskelige pyramide. Er I klar? Ja. Hey, kom med, du er stadig i live. Hey, jeg ved det godt. Er det boybandet? Nej, hvad laver han? Han breakdancer! Cross breakdancer! Hvorfor er det? Hvorfor skete det? Hvad sker der? Jeg siger det, hun er det. Åh, indenfor. Hej alle sammen og velkommen til, det er Danmarks bedste Roblox boyband Rockast! Koala aka Covertis og Saki. Og i dag, der skal vi overleve katastroferne. Og kan I se det der? Prøv lige at kigge op i skyen, drenge. Og kan I høre, hvordan det blæser? Jeg har ikke lyd på, tror jeg. Fling! Fling! Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Okay, det er klart, vi. Jeg ved ikke, hvad der kommer, om det er tordenvejr eller hvad det er. Jeg skal bare væk. Men er du sikker på, at det ikke er rigtig dumt at kravle op i et højt tårn, når det er torden? Jeg ved ikke, hvad om det er. Det er tordenvejr. Ned! Nej, jeg eksploderede. Ned. For sen, hvorfor er det, du får se opværsinger? Det er dig, der er den. For helvede. Jeg blev lige skubbet ned. Nej, jeg sagde lige ned for helvede. Jamen jeg prøver jo, så kommer jeg. Ind i butikken, drenge. Nej. Min, den vil altså ikke ned. Han vil ikke ned. Han vil have mere, se mere værd. Kan man crouche det her? Altså, jeg er helt død. Jeg er eksploderet fuldstændig. Nu, der var kun mit hoved tilbage. Nice. Hvad, Crocs, du vil dø? Ja, det ved jeg godt. Hvor er jeg henne? Har liv? Oj, hvor meget liv har jeg, drengene? Du kan se det op i højre hjørne. Jeg har masser af liv inde. Jeg har halvt liv. PK1-testen! Pas du på. Tingene eksploderer langt væk. Ja. Yeah. Okay, der kan falde lige en ting ned fra loftet. Nej. Åh, Saki, du vinkede noget i hovedet. Jeg redder dig. Kunstigt åndedræt. Hvad skete der der? Kunstigt åndedræt. Jeg begynder bare lige at lave en menneskelig fidget spinner midt på jorden. Nej, det er altså en tankstation. Pas på, det ikke helt springer i luften. Hvad? Det er en del af charmen. Hvor skal vi ellers gå hen? Ej, der er en, der står og gemmer sig ved en dør. I skal gemme jer ind i okay, inden, hvad skete der der? Ind på tankstationen. Er vi ikke inde på tankstationen? Åh, rip. Kom ud, Crocs. Kom ud. Gem jer over ved tankeren. Nej, vi skal ikke gemme os. Vi skal bare stå ind i bilen. Kan vi ikke stå under træerne? Prøv at høre, jeg har fundet det perfekte sted. Jeg gemmer mig i skraldespanden. Saki her. Det er hyggeligt. Altså man skal aldrig, jeg kan aldrig gå ind under et træ i tordenvejr. Man skal altid lægge sig flat ned på maven. Men er det her... Det her, det er mit træ. Jeg går herover nu. Okay, jeg har fundet en bil, dreng. Vi stikker afsted. Kan man køre i den? Ja, hop ind i bilen. Det er godt. Og så nej, kører. Jeg kan ikke køre en bil. Hvad? Jo, man kan sgu! Jeg overlevede! Jeg var så den første, der døde, men okay. Og den eneste. Ja. Det er dig, der skulle lære os det her spil. Ja. Hvorfor jeg fortalte ikke, du os ikke, at man kunne køre i bilen noget tidligere? Ja. Det kunne jeg godt have gjort. Det eneste, du fortæller os, det er, at man kan kravle op i en kran, som vi skal kravle ned af. Så bliver vi til gengæld. Jeg har teknisk set tæt på at være død. Tag en rensebil. Åh, jeg kører! Kom sidde ind i en bil, vi skal være mange. Jeg er på førstepladsen. Nej, han kører lige ind i mig. Nej, du kører ikke ind i mig. Hvordan sætter jeg mig hjem? Hallo, din skænke, ryk dig! Hvordan kommer jeg? Jeg står oven på en bil, drenge! Bare hop oven på den, drenge. Bare hop oven i den. Ej, han har taget den. Han har taget den. Den lille satan. Hallo, Allison. Man sætter sig automatisk ned i den. Der er ikke kommet nogen katastrofe nu, har jeg lagt mærke til det. Ej, du skal, du skal ikke jinx den. Det er ild. Der er ild, dreng. Der er ild over den. Hvor er ilden henne? Giv mig bilen! Men jeg skal også er der ild i bilen? Er der ild i bilen? Hvor er der den her bil? Jeg sidder bag for dig. Jeg kom førstepladsen, sådan. Og jeg vil overhale Kova med en ung. Men det der er ild i bilen. Åh nej. Væk, Kova! Løb! Løb, Kova! Jeg er ikke særlig meget liv tilbage. Det er ikke det mest tøse, som man kan se. Åh nej. Er den oppe i luften også, eller kan jeg godt kravle op i tårnet? Nej, jeg vil ikke. Åh, pas på den der bil, der bare spasser rundt over det hele, mand. Saki, jeg vil anbefale dig at hoppe op i tårnet, fordi at det er okay, jo... Crocs? Okay, jorden er giftig! Hvorfor ikke fortælle mig, at jorden var giftig? Hvad er jorden? Nej, jorden er ikke. Nej, det er der, hvor der er ild. Det er der, hvor der er ild. Ja, det brænder jo det hele. Jorden er giftig! Ja. Jorden er jo ikke giftig, der er ild i den, Kova. Der er forskel. Det er jo fordi, der kommer giftgasser op, jo. Altså. Du skal jo ikke stå i det. Er det svogl? Det er pæsvarligt. Jeg er tæt på at dø. Jeg hænger ud i et træ. Jeg kan være oppe i det her træ. Jeg er oppe i et træ.
Ej. Gova, er det dig derovre, det der træ derovre? Hvem er det, der skubber mig ind i ilden? Hop, Gova, hop. Hvem var det, svin? Hey, Gova, jeg kan se dig. Jeg bliver nok snart nødt til at flygte, fordi jeg tror ikke, det her det er vejen frem. Ej, hvor er det? Er Saki-drengen død? What? Velkommen til... Ah, mit træ brænder! Løb, Kova, kom op, mit træ! Der er plads. Der er plads, Kova, kom op. Jeg vil rigtig gerne op i dit træ. Jeg føler mig skamet. Kom op her. Hvorfor er der en, der har vinger? Ja, det er så mega fedt. Han er hardcore. Vi fandt! Yes, Kova, sådan! Dab! Det kan han slet ikke administrere, så uden at man dræber om muligt. Rob dab på det haters, mand. Ja, jeg kan godt lave et hoppedoppedrib. Kova, du skal bare stoppe. Nej, jeg skal da ikke stoppe med at dab. Du skal. Det er jo der, jeg finder min energi til at vinde. Jeg har fundet en weather machine. Kan I høre det, drenge? Så er det Tivoli-tid! Okay, jeg fornemmer virkelig, at jeg mangler noget lyd i det her spil. Kom, vi skal hen. Kom, drenge, vi skal. Hvorfor har du siddet på? Kova? Jeg skal hen og prøve den her. Nå, jeg tror ikke, man regenererer. Drenge, kom lige hen med i korsetten. Jeg skulle lige til at putte den. Jeg håber ikke, hvis det bliver tordenvejr igen, så er jeg ribt med det samme her. Men drenge, jeg tror ikke, man regenererer sit liv efter hver runde. Det er derfor, jeg har så lidt liv. Jo, man gør det. Nej, man gør det. Jeg har da masser af liv. Jeg har seriøst ikke mistet, eller jeg har ikke noget liv. Lav om min mand! Okay. Hvad sker der for ham der? Ginger Joe? Er du gift med en mand? Hvad er der galt i det, hvis han var? Jeg håber altså ikke, det bliver tårten, fordi så er jeg den første, der dør igen. Jeg sidder et rigtig godt sted. Det er tårten, jeg skal ned! Nej, jeg kan komme ned herfra! Jeg bliver siddende. Kom nu, jeg skal ned. Jeg føler lidt, at du jinxer den hver gang. Kom nu ned! Kom ind og hygge med mig, drenge. Kom ind og forklare den her. Okay, hvor er karsetten? Saki, jeg kom. Tag bare sammen! Hvorfor går så karsetten så hurtigt? Okay, jeg kommer nu. Karsetten, den går aldrig igen. Stop! Jeg mindes altså aldrig at have oplevet tordenvejr, som er så aggressiv som det her. Crocs, kom nu ind! Hvordan stopper I? Stop den! Jeg bliver smidt af! Nej, det går alt for stærkt! Det går alt for stærkt! Jeg får heller ikke lov! Hvordan er I ikke faldet ud endnu? Jeg sidder stille og roligt og hygger på den hæs der. Okay, går det ikke stærkt hos dig? Går det ikke stærkt hos dig, Crocs? Jeg døde. Ej. Oh, nej. Hvad er det, Singer John var på taget? Nej, hvad? Vi leger menneskelige skovsten. Du skal ikke være! Du skal ikke være det! Kom nu ned derfra, Gova! Vi skal lege menneskelige skovsten! Prøv at tænke, hvis der går ild i os, så ryger vi ud gennem hovedet og sådan noget. Wow! Det stikker helt af det her. Jeg kan ikke lide det. Wow, det stikker ikke. Okay, jeg prøver lige den her en gang til. Oh, nej, jeg blev sendt ud! Jeg døde af det! Jeg har ikke mere sted noget som helst liv. Jeg sidder på hylde. Okay, jeg synes ikke det var hyggeligt. Jeg har ikke spillet nogensinde, men jeg har siddet på den her hest. Ja, vær sikker, det er et hold. Det er et hold. Sådan. Jeg tror, det her ikke, det kommer til at bære ild igen. Kan jeg også køre lastbil? Yes, det tror jeg godt. Jeg skal have den her. Er der nogen der er med ud og køre? Sådan. Ud og køre med de skøger? Kom nu, lad mig få den her lastbil. Nå, så er jeg ind. Nej, han har ikke taget den frem. Nej, hvad? Nej. Kom ind og join mig. Hvorfor er jeg på passagersædet? Det er ikke det kom jeg også til. Hvordan? Nu, jeg skal... Sådan. Så kører vi. Wow, de der hjul, de spasser helt ud. Kan jeg smadre jeres bil? Jeg skal have nogle nye hjul, det er helt 100. Den kan ikke dreje den her. Hvad er det her for noget? Jo, så kører vi. Så jeg kan godt bakke. Nej. Hvorfor kan jeg køre lige ud? Hvorfor har du verdens mindste hovedknægt? Nej, prøv at overveje ham, den gule mand, der står herovre, Saki. Hvorfor sidder jeg stuck? Hvorfor kan jeg se? Han har... Modsat højre til dig, for dig, Saki. Hvad er det? Der er det lige, at jeg ikke har nogen idé om, hvor... Ham der, den gule mand, der står der med en rød trøje. Jeg kører bilen. Du i bilen der? Nej. Men han har da verdens mindste hoved. Det er jo ikke en mand. Hvad er det så? Op på taget her. Ja, det er bare en del af mappet. Det er ikke en Lego ting. Kom ned. Jeg kan ikke. I tankstationen. Jeg sidder fast, drenge. Ja. Saki John, kom ind. Hey, smukke piger, kom ind i Kovas BMW. Du er ikke nok, homie. Vi skal væk nu. Bilen eksploderer. What? Hvad skete der? Jeg skal væk herfra. Bare ud over det. Døde I begge to? Nej. Jeg overlever ikke det her. Jeg skal op i den kran. Og det skal være nu. Nej, det når jeg ikke. Jeg er nødt op i kranen. Jeg er oven på taget af den her. Jeg ved ikke, om det er en god idé i sidste ende. Tror I, at den her kran kan eksplodere eller gå ild i? Ja. Er det overhovedet en kran? Nej, der er en, der falder ned der og lige dør. Jeg tror muligvis, han faldt oven på mit hoved. Jeg prøvede at skubbe en ned heropfra, men det må jeg åbenbart ikke. Åh, nej. King of the ladder. Det var, this is Sparta. Åh, nej. Nej, jeg har hoppet ned! Åh, nej. Er jeg i live? Okay, nej. Indtil videre. Jeg var i live, altså. Åh, det er dumt. Hele mit lysværk smuldrer for fødderne af mig.
Nej, jeg falder ned. Nej! Var du også oppe på skiltet? Hvorfor er der et skilt, når der ikke står noget på det? Det er fordi, de ikke har lyst til at skilte med noget. Jeg tror alt. Sådan, Saki og Værsinger. Jeg er faldet af på den. Ja, 3, 2, altså. 2. Jeg vil gerne på racerbanen, der kunne vi køre om kap og sådan noget der. Jamen, der er så mange gode, kan jeg godt sige, at der er også laden. Oh, jeg skal have den brune bil igen. Det bliver stormere. Hey, jeg smukker Saki, kom ind i Kofas brune bil. Nej, tror jeg skal ikke komme i din. Tror I det er tårnvær igen? Skal vi kravle op i tårnet? Jeg tror, det er ild. Jeg håber, det er... Hey, Croxillian! Syndflod, det er det bedste. Ja, er der også syndflod? Der splatter fuldstændig ud. Der er... Ind i bilen. I hvert fald syndflod. Er du sindssygt, der er fart på den her satan, jo? Øj, pas lige på. Hvem er det, der kører der? Er det Saki? Det er mig. Så, er du med? Saki. Lad mig få en sodavand. Så er der fart på. Jeg ved ikke, det er helt... Så, jeg synes, vi sidder meget, meget tæt på hinanden. Ui, der hvorfor har du hånden på mit lår, Saki? Tornado, Saki, ud af bilen, man må ikke sidde i bilen. Det er det fedeste navn, lad os lige begynde at bekalde dig det. Okay, fint, jeg er ude. Tornado, Saki, er det fedeste navn nogensinde? Hvad, hvordan, er kranen et godt sted at tage hen, når der er tornado eller hvad? Nej, det er det dog slet ikke, det er væk fra tornadoen, det er et godt sted at tage hen. Prøv at høre, jeg giver ikke op. Men hvor sagde du, der er et godt sted at tage hen? Væk fra tornadoen. Jeg skal ikke. Men man skal jo ind i orkanens øje, ikke? Er det ikke det, man siger? Jeg tror, du kaster den med alle tingene. Men jeg siger bare, at lastbilen, de klarer sig altså rimelig godt, hvis man har siddet i en af dem. Jeg faldt ned fra et skilt igen. Man. Så havde man været lige i dag. Shit, der kommer jeg ind! Løb, vær sikker! Er det bare, jeg ser at hoppe ud? Nej, hvad er det, jeg sidder på? Nej, jeg er ikke sikker på, det smart sted at stå det her. Sagde hun også i går. Nej. Ej, den er jo helt... Til den der taxi... Hey, vi kan loot tankstationen! Der er gratis chips! Og blandt selv slik! Og så er jeg død! Og så er der gratis chips! Vi holder lige stedet siden på, hvad? Så er der blandt selv slik på jorden! Der var en, der faldt ned og blev blandt selv slik! Hey, man kan stadig sidde inde i førerhuset. Der kommer nu. Nej. Løb, sagt. Hvad? Hvad skal... Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg overlevede, vi lov, og vi klarede den. Sådan. Hvorfor er jeg seriøst den dårligste? Hvorfor vælger min mand at lave planken midt i det hele? Det gør min også. Jeg hvad tror, er bare, det for en forsvarsmekanisme? Alt det blandt selv slet går, at du gik glip af. Det var vores hjem. Nej, der var en, der hoppede over koget. Åh, nej. Jeg henter dig. Nej, jeg tager missionen igen, mand. Er du sindssygt, det er bare den bedste randomizer, jeg nogensinde har set. Jeg tror... Jeg er allerede død, dreng. Du er dum. Du er jo dum. Jeg er det rigtigt? What? Ja, det mener de ikke. Er det rigtigt? Kova kan bare lede på sidste spil. Jeg synes ikke engang, det er synd for ham. Hvorfor er det ikke synd for mig? Fordi når det ikke sker for mig, så er det ikke så synd. Ej, men jeg fik jo ikke engang lov til at være med. Du skal... Okay, det er det synd. Jeg er gået glip af blandt selvslik igen. Det er sandstorm. Sandstorm, indenfor. Nej, så opfører vi endelig noget der root, og så er jeg ikke engang med. Nej, rolig bil. Bil. Sagde du lige rolig bil. Rolig. Det er ikke rolig. Okay, jeg ved ikke helt, om det er en god idé at gå indenfor. Øj. Hej, drenge. Står vi og kigger på noget kønt? Er du sindssygt, der var en udsigt, når kan I ikke se noget? Er det kun mig, der lever det? Ja. Nej. Nu går hele tankstationen i stykker, drenge. Det kan jeg godt sige. Jeg kan godt forstå, at I er døde så tidligt, fordi jeg har det virkelig svært her. Sådan, mand! Værsinger overlevet sandstormen! Som ene fyr. Yes. Hvad står det der med ikke at overleve tidligt, ikke? Det kender jeg altid. Seriøst, dreng. Det er den her igen? What? Det har jeg aldrig overhovedet. Ej, jeg bliver snart tosset, men til gengæld får jeg lov til at være med, så blandt selv slikker på mig. Nå, Saki, tank den op for en femmer, tak. Yes. Jeg kan ikke køre den her bil, så og så vil jeg gerne lige have tjekket olien også, og dæktrykket. Crocs, jeg kører dig ned! Nej, lad være! Stop! Hold op, det er forbudt. Nej, der er en anden, der kører ind i dig. Kan vi køre ind i ham, Crocs? Vi kører ind i ham. Velkommen til Burger King, hvad kan jeg hjælpe med? Vi er ikke på Burger King, god. Det er Circle K. Velkommen til Shell, hvad? Det er Circle K. Det er Circle K. Benzin. Nå, velkommen til Circle K. Skal du have nogle KKK? Jeg sidder fast. Jeg sidder også lidt fast. Men plejer det der gulvpanel. Wow, man kan skubbe til de her puder. Skub til gulvet. No. Op. I skal op i tårnet. Skynd jer, der kommer en flodbølge fra jorden af.
Hvad gør det hele bliver oversvømmet. Skynd jer op i luften. Hvad er det det? Skynd jer op. Hvorfor har du rest i en gruppe? Jamen det er fordi jeg har trykket space. Så, nu bliver det oversvømmet dernede, drenge. Kan jeg stå og blokke? Åh nej, hvad nu skal sammen? Flyt dig. Nej, godt lige kor. Lige stund. Jeg håber ikke det vælter. Du skal ikke stikke hovedet op i numsen på mig, Crux. Nej, lad være. Nej, jeg falder ned, drenge. Det er fortjent. Åh, rip kor. Jeg er i live, drenge. Nå, okay, godt. Nej, jeg falder ned, drenge. Fortjent. Nå, du er nummer til det spil. Nej, hvorfor vælter den? Hvorfor vælter den? Nej. Hvad er det, du har sagt til os? Nej. Det er jo overhovedet ikke sikkert. Balancebom, drenge! Nej, det er fordi, vi var for mange heroppe, sikkert. Hvorfor er der noget, der er liv under vandet? Jeg kan sgu da godt svømme, drenge. Der var kun tre, der overlevede, drenge. Så længe det ikke er højere end anklerne. Hvad er det for nogle lorterød, du giver os? Ej, okay, det er seriøst. Nu kører Kara mellem, vi skal hen på karusellen. Saki, flyt dig for helvede! Det er virkelig ærgerligt, du ikke har lyd på. Wow, jeg den er karusel, Kost! Ja, roligt, den snurrer ned på et tidspunkt. Det er bare lige at være tålmodig. Vær tålmodig, Kova. Nej, jeg er død! Ej, der er en, der ryger der. Ja, det skal du så langt. Okay, nu? Nej. Hey, nu kan jeg. Drenge, I kunne godt lige have advaret os. Yay! Super! Er I døde? Ja, vi blev bare slikket ud! Kastet er bare mok. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, mand. Hvor er sikkerheden? Okay. Ved du hvad, jeg tror gerne, jeg vil prøve at nå til der, hvor det er, selve ulykken sker. Fordi det tror jeg er 5 runder siden. Shit, mand! Det var heldigt. Puha, det var heldigt. Hey! Det er meget smart. Jeg synes, han sværte lidt i det. Jeg synes heller ikke, det er sjovt, når han er så glad. Jeg synes faktisk ikke, det er sjovt, når vi er døde. Nej. Jeg gør det. Jeg sagde, altså... Han breakdancer ham der hernede! Ej, det her er vild! Fuck, han er vild, mand! Sådan vil jeg sgu da også breakdance! Ej, så prøver han ned ham der. Ej, det ser godt ud. Jeg tror, jeg klarer den, drenge. Ja, det tror jeg da også, du gør. Jeg tror, Værsinger overlevede ulykken. Det tror jeg ikke, vi gjorde. Point til Værsinger. Sådan. Jeg mødte Elvis, drenge. Stærkt. Mødte Elvis? Jeg ved ikke, om det er Elvis. Jamen, han hopper lige. Rakish Refinery. Den har jeg ikke prøvet endnu. Den er ny. Rakish Refinery. Cool, jeg bliver nødt til at finde Simon Rask, eller hvad? Nå, det er ham med den der på hovedet. Ja, hvis han har betalt penge for det der, ikke? Det var også ham, jeg... Nej, det er ham. Nå, det var også ham, jeg kaldte for Ginger Joe tidligere, eller sådan. Nå, okay, jeg overlevede. Jeg troede lige, jeg blev trampet ihjel, og så skulle jeg til at brugte mig. Trampet ihjel? Hey, der er risiko for, at det er en tordenstorm. Så op i tårnet, alle sammen! Hej, Kuba. Hej, Saki. Ej, I skal nok ikke op i tårnet. Hey, Kuba! Du er stadig i live! Hey, jeg ved det godt! Er det boybandet? Nej, hvad laver han? Han breakdancer! Cross breakdancer! Hvorfor er det? Hvorfor skete det? Hvad sker der? Jeg siger det, om det sker. Åh, indenfor. Hvordan gjorde du? Jeg ved det ikke. Åh, sådan. Nej, hvor er døren? Men indenfor er der ikke særlig lunt. Ja, vi er der totalt meget sikkerhed. Nu breakdancer jeg også. Hvad er det her? Hvor er det simpelthen? For satan, min moves, de kan bare ikke blive contained. Nej, nej. Åh, han kunne godt stoppe det. Åh, men det er godt, det der breakdancing. Jeg forstår ikke helt det her. Snærer det også herinde nu, eller hvordan? Ja, jo, ja. Jamen, hvordan undgår vi det så? Hvad sker der? Jeg breakdancer, gør jeg ikke? Nu breakdancer jeg! Nej, jeg skal ikke breakdance ud for. Og jeg er så tæt på at breakdance ud for. Kom her og varm dig med mig, Kobe. Vi skal stå tæt op inden, så vi ikke mister varmen. Altså, udsigten er igen lort. Bare helt. Jeg siger bare, at 80% af ens kropsvarme forsvinder ud gennem hovedbunden, når man sover. Så derfor står jeg op på hovedet og varmer dig. Stærkt. Øj, shit, der røg lige en bjælke der. Og det er overhovedet ikke et sandt fact. Så, det ved jeg ikke nu skidt lige op. Her, der er jeg. Kuba, bliv lige om på min hoved, så bliver det, du tager mod halv, hvad der falder ned. Okay. Sådan. Her er jeg sikker. Jeg er din sikkerhedshjelm. Øj, øj. Godt nok den kønste sikkerhed. Sådan, man. Vi har overlevet alle sammen. Nej. Det er noget sindssygt, hvor var det nok det nemme. Der var nogen, der brækket. ja, vi glemmer lige Crux engang. Men vi har overlevet alle sammen. Jeg har overlevet i hvert fald. Endelig, Kora. Sådan. Godt spil. Det har også kun taget mig 5 runder eller sådan noget, siden sidst, yes. Jeg har overlevet. Jeg forstår ikke, hvorfor Værsinger hele tiden bliver ved med at referere til os som et boyband. Altså, hvem er du i den forbindelse? Ham der, den blege, skaldede, ingen gider at have noget med at gøre. Ja. Det som alle K-pop. Kova har mega lækkert hår. Crux og jeg, vi er tvillingerne. Og der var en, der splattede ud med det samme. Dreng, vi skal i skole. Det er i skole. Find jeres skab her. Find jeres bøger. Vi skal ind og have engelsk. Det er lige lad os lige give Kova bukser, vand.
Hello, nej, jeg vil ikke. Ja, det er rigtigt. Hvor er han? Find ham. Jeg har allerede lagt mig i skraldespanden, drenge. Oven på første sal er jeg i skraldespanden. Op på første sal. Godt. Op. Jeg har allerede gået i skraldespanden, drenge. Kom med at gå, hvor du skal have dit klasselokale. Hvor er toiletterne? Kom så. Jeg tror ikke, der er toiletter på den her skole. Det er de sparet væk. Man tisser bare på gulvet. Velkommen til, børn lille. I dag skal vi have matematik. Kan du lade være, Kova? Det er mig, der er læreren. Jeg er rektor. Jeg tegner din. Se, jeg står og danser som en tipper. Jeg er skole. Hvad laver jeg? Hvad laver du? Jeg er rektor. Kan jeg ikke sidde med det? Nej, hvorfor står du hejler? Jeg er syreregn. Det er syreregn. Det er jo ikke for sjov, jeg er rektor, vel? Små taget, gå i stykker ned under. Gå ned på nederste etage, ude på pigetoiletterne, det er der er mest sikkert. Det skal I alle sammen. Nu skal vi ned på pigetoiletterne. Ej, taget, det falder altså. Ej, nej, jeg kan nok. Er der en kælderbørn, Lille? Åh, nej. Ej, jeg mistede. Ej, Saki, ind under. Jo, jeg var lige ved at få noget i hovedet. Vi skal jo ikke stå. Det er lige meget. Du skal ikke ud på pigetoiletterne. Det er regel nummer 1, når det er syreregn. Man skal altid gemme sig under trappen. Det står i håndbogen. Hey, Harry Potter, det er bare super. For real? Det er faktisk næsten Harry Potter, jeg er. Jeg har en motorcykel og briller på. Hej. Så står I bare alle tre. Og det er mig, der har været. Så det er mig, der døver først. Det er super. Jeg har faktisk ikke set, at Crux også stod her. Hvad så, boyband? Er I klar? Prøv at hoppe en hel masse gange, så lige pludselig bugger I ud, og så breakdanser. Nej, lige pludselig så breakdanser jeg ud til Mappet. Breakdanser ud i syrerængen. Jeg vil gerne breakdance ud af Mappet. Wow, han er firkantet, han der. Prøv at se. Fuck, han træner ham over i hjørnet her. Best. Okay. Det var så en hende. Det kan også være, det er en forkortelse for Robeth. Robeth? Ja, det er den nye Robert. Åh, hende her, hun er pæn. Prøv lige at se. Hun er jeg dabber på Saki. Ja. Og hun har pizza, pizza t-shirt på. Jeg dabber på dem, jeg vil dab på. Og du er ham, jeg vil dab på. Øj, hvad var det der? Det var Kora, der lige skulle op og se. Nej, det, så I ikke det? Ja, der var en, der blev sendt fløj ud af vinduet der. Ja, jeg var også tæt på at blive reddet med. Men jeg overlevede. Det er to runder i streg, drenge. Ja, vi overlevede alle sammen, drenge. Oh, let's go. Op på breakdance. Op på breakdance-platformen, Crux. Er vi enige om, at det ligner en meget, meget lille hovedperson? Jeg kan godt lide det. Du er ikke en mand, det er jo bare en legomand lige der. Det er ikke en mand, det er bare en legomand. Where's to live by, altså. Okay, jeg lavede lige Roblox parkour, dreng. Hvorfor har jeg sagt så lidt liv? Jeg tror ikke gør det. Hvorfor har jeg så lidt liv? Hvorfor man regenererer ikke efter spillet. Nå, jeg også. What? Ja, fald lige ned i Crux. Gør det lige igen, giv os en tjue. Kom så. Kroxilian, Kroxilian, Kroxilian breakdance. Kom, vi laver et tårn, dreng. Okay, lad os lige. Hvor højt kan vi gøre det? Ja, mit bedste bud er vel 4 højt, dreng. Sådan. Kom. Åh, nej, dreng. Kom med mig. Vi skal have højt på. Prøv at kigge derhenne. Der kommer en flod derovre, mand. Det er en tsunami. Ja, men hvis vi skal være tsunami, så er det bedste storm på hinanden, så vi er højere. Åh, nej. Åh, nej. Hvorfor er det, jeg har så travlt med at... Ej, hvad er det her? Åh, nej. Dreng. Nej, jeg prøvede at hoppe op på taget. Det lykkedes ikke. Vi skal op. Vi skal langt op. Der bliver det, der okay. Jeg tror godt, vi kan overleve herfra. Ej, så er der nogen, der står og blokker trappen. Hvad er det for en... Han havde holdet ham der. Det var mig. Det er dig, der blokker. Det er vist mig. Det er mig, der blokker. Nu stopper vi, Kora. Det er dem foran, der blokker. Nej, vi behøver ikke højere op, dreng. Vi skal ikke højere op. Nej! Nej, I skubber mig ud over. Det vil da jo den tsunami der, den tager det hele. Ja, men det er derfor, I skulle højere op, jo. Det er for sent nu. Jeg er oppe på toppen af toppen. Ej, så er der ikke der træder mig i hovedet! Nå, nu ryger jeg. Nu ryger jeg. Jeg er død. Jeg holder balancen, dreng. Jeg løber modsat, sådan så det bliver balance på. Nej, jeg er død. Nej, splat. Der var mange, der splattede so ud der. Men var der nogen af jer, der overlevede? Der var mange, der overlevede, men nej, jeg havde ikke nok liv. Nå, men er os? Nej, vi er Crux? Alle sammen. Hey, Crux. Ja, jeg er også død. Crux er okay. Den. Crux, du er virkelig dårlig til at overleve. Åh, det ryger ud af den. Prøv lige at se. Jo, jeg tror, vi overlevede lige mange gange, men okay. Ja, jamen Crux, du er bare sådan rigtig god til at være. Så breakdancer. Skidt der. Breakdancer. Jeg kan godt lide, du er travlt med at sige, at du er bedre til at overleve end mig, så breakdancer du bare ud. Det skal da klare, når du hopper mig i ansigt. Hvorfor jeg kan man det? Kan man ikke vinke eller sådan noget i det her spil? Jo, du kan hoppe, så vinker du med begge arme samtidig. Okay, men jeg gider ikke hen til jer igen, fordi når jeg kommer her til jer, så en eller anden måde, så får I mig bare skubbet ud over mappet. Jeg forstår ikke, hvordan, men det sker. Hvor er Crux? jeg breakdancer, dreng. Ej, Saki! Tak, Crux! Nej, hvad sker der med min bil her? Jeg skal ud af den her bil. Dreng, jeg breakdancer ud over kanten. En eller anden hjælp. Jeg sidder fast inde i bilen, dreng. Hjælp, lidt, hjælp. Nu dies. Øj, sådan der, godt. Hvad blev disasteren? Den der bil, den... Jeg tror ikke, det er ikke kommet endnu. Hvordan kommer man ned igen? Hvordan kan det være, at vi alle tre finder ud af, at man kan komme op på taget i samme runde? Crux, du var... Det må du ikke gøre. Prøv.
du klapper. Du har lige været slummer igen. Sanke, jeg vinker lige til dig med begge arme, fordi det er sådan, jeg vinker til folk. Jeg tror, det bliver tordenvejr. Åh nej, det er en sølvflod! Jeg bliver stående heroppe. Ja, okay, lad os okay, Sanke, det er virkelig mærkeligt, vi krammer i kor. Lad os lige gøre det. Nej, lad os lige finde en eller anden person, og så kramme på hver tid. Nej, jeg er med over. Ja. Hej med dig. Black Shadow. Nej, Blood Shadow. Hvad fanden hedder han? Blood Shadow 241. Det kunne han ikke lide. Det kunne han ikke lide. Nej, vi tager hende her, der er bloggy. Jo, Jess, 12. Oj, det er venligt, der er faldet lidt vand, siden jeg kiggede sidst. Jeg tror, der kommer... Jeg tror altså ikke, vi overlever det. Nå, hvorfor væltede det der skilt ikke den her gang? Wow! Noah Sark er ikke Noah Sark længere. Op i hjørnet. Det er Titanic, drenge. Drenge, hold fast. Husk mig. Nej, du skubbede mig ned! Vi kan ikke have to mennesker på den dør her. Jeg fik den i hovedet. Ej, så er det bare at hoppe. Åh, jeg flyver! Åh, jeg eksploderede. Der var ingen, der overlevede. Jo, den her runde, der må godt slutte. Så giv en tip på! What? Jeg siger bare, jeg blev skubbet ned. Jeg ved ikke, om det er sandt, men jeg siger det bare. Det blev jeg også. Jeg blev skubbet ned af en eller anden. Jeg siger bare, nemt. Alle sammen ud, og så stiller jeg i forhold til klasserne. Lad os alle sammen stille sin rundkreds og bede til de højere magter. Jeg står ved. Er jeg den eneste, hvor hvis det ikke faktisk ville grønne på skolen, havde jeg bare hoppet ud af et vindue. Jeg havde trin nummer 2, går i panik. Altså, og så lige pludselig begynder jeg at breakdance. Jeg tænker umiddelbart, at man kun hopper ud af et vindue, hvis det er sådan en jordplan. Ej, drenge. Nå, men det var vores skole, ja. Jamen, det var også lidt det. Bare sig på med det der sang. Det er hovedspring ned på. Tak, han tager bare lidt ned på 5. Skolen. Nå, ja. Nej, hvad sker der nu? Nej, Crux, hvad så på, Crux? Okay. Det er blot. Prøv et blot chat, og han kommer hen og skubber til dig og lægger ned, så stiller han sig bare op. Prøv at se, hvordan han stiller sig op, mand. Han fører sig frem. Hvorfor er han seriøst bøf? Pas nu på, mand. Der kommer et... Hvad var det? Nå, det var bare en person. Der er nogle mennesker, der bliver til blandt selv slik, drenge. Vi overlevede. Ja, sådan. Det var også det nemmeste level, jeg nogensinde har set. Jeg kan mærke, at vi snart skal til at spille noget andet. Hey, skal vi ikke spille volleyball, dreng? Så kan vi lige sætte noget top. Saki! Highway to the danger zone! Oj, hvad er det for en ballon, satan? Hvorfor sker det her for mig? Crux, din yup. Okay, jeg overlever på. Jeg tror altså, det må begynde at blæse. Det må det næsten gøre, når det nu er en surfskole. Jeg tror, det kommer en flodbølge. Det bliver tordenvejr. Jeg kan bedre lige surfvejr. Hey, rolig. Ja, okay. Jeg går og glor på vindruer. Hvorfor? Fordi jeg godt kan lide vindruer. Jeg tænker, okay, det er fint. Vi er indenfor her. Det er godt. Jeg gemmer mig bag de her spyd. Okay, vi laver pingvinformationen. Ja. Alle sammen støder til ring. God. Jeg løber rundt i ringen. Jeg er i panik. Saki, jeg skal op på dit hoved igen. Det kan du ikke. Jeg står inde under trappen. Okay, jeg kommer hen til trappen. Tusindvis andre. Og jeg gemmer mig... Okay, hvorfor er det gulvet falder ud på grund af en snestorm? Ja, men jeg forstår simpelthen ikke den snestorm her. Jeg tør ikke noget af det her. Har du aldrig været en snestorm, Saki, eller hvad? Jeg tror, vi overlever. Ej, Kove, du må ikke nu kan du gøre det der. Okay, jeg breakdanser, dreng! Okay, hvad skete der der? Kove, hvad laver du? Nej, jeg tager Nej, huset er ved at bare spille sammen. Jeg er officielt en del af væggen nu. Og Kove er blevet... Eller Crux er blevet en væg. Er han blevet væg eller væg? Det er gemmelig. Jeg kan ikke se karakterer længere, jeg kun se en væg. Åh nej, pas på taget! Pas på taget! Jeg kan ikke komme ud, dreng! Dreng, jeg kan ikke komme ud. Okay, jeg kan godt komme ud nu. Jeg har det dejligt varmt her. Okay. Jeg hygger mig også. Yeah. Vi overlevede! Sådan, mand. Lad os lige så kom, vi samles op ved hver station. Kom så. Kom her, så er det vinderholdet, boybandet. Let's go. Men hvem er det, der havde mig på hovedet? Sagde jeg, du må på hovedet. Jeg gik med dig. Vi skal ud og gå, kom her. Jeg løber. Åh, det Crux og Silian. Sådan der. Nice. Jamen altså, det var sådan, at boybandet her med Crux, Kovates og Saki, de lige overlever katastroferne. Tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Og hvis I godt kunne lide den her video, så meget gerne give den et like, så kan det være, at vi måske finder noget ud af nogle andre Roblox-videoer eller andet. Ellers så ses vi alle sammen. Hej hej!